6. øvelse i bronzecirklen er 10 styks reaktionsøvelser. I denne øvelse der er den vigtigste ting, det er egentlig at smidig nok til at kunne beholde begge arme i jorden og føre benene igennem. Hvis du har problemer med dette, kan du bruge træningsprogrammet, det simple træningsprogram, som er inde på vores hjemmeside. Man starter på gulvet, liggende på maven, benene strakt, armene strakt. Så gør man løfter kroppen med armene, krydser benene, holder begge arme i jorden, det er vigtigt. Far benene ud foran og strækker armene bagud. Og hænderne ned og røre. Og det der er en reaktionsøvelse. Det der gentages 10 gange. Det der er vigtigt i den her øvelse, det er, at hænderne de ikke forlader jorden, når man kører benene igennem armene.